Programserien Adskilt Genforenet Efterladt er produceret med støtte fra Region Syddanmark, Sønderborg Kommune, SE Vækstpulje og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond. Historien om genforeningen i 1920 er fortællingen om en landsdel, der først blev adskilt. For senere at blive genforenet. Men hvor et mindretal på begge sider blev efterladt. I år er det 100 år siden, at sønderjyderne stemte sig tilbage til Danmark, og over 20 afsnit vil vi give jer historien bag genforeningen. Velkommen til Adskilt, Genforenet, Efterladt. I dette afsnit skal det handle om Sydslesvigsk Forening og deres arbejde for mindretallet. Desuden har vi besøgt Dannevirke Museum, som ejes og drives af Sydslesvigsk Forening. Vi starter dog i Slesvig by, hvor vi møder Petra Mohr, som er amtsformand for Sydslesvigsk Forening i Gottorp Amt. Så vi har hovedorganisationen, og under det står der 7 amter, som laver arbejde i de enkelte regioner. Og fra Gottorp Amts side er der 17 distrikter, som arbejder ned til bunds ude på landet eller i byerne. Og hvad er det for noget arbejde, I så udfører i bestyrelsen, eller hvad, som formand for Gottorp Amt? Vi prøver at pleje og fremme dansk sprog og kultur i mit amt. Altså i Gottorp Amt står jeg jo for. Og det betyder, at vi holder teaterforestillinger, koncerter, biografaftener, foredrag, udflugter til Danmark 2 gange om året. Og vi holder fester, som for eksempel julefrokost med traditionel dansk mad og efter traditionel dansk kultur. Og så har vi Sankt Hans festen, som vi også holder ved Slien, og et nytårsstævne, så vi virkelig prøver at leve op med dansk musik og den måde, som danskerne fester og fejrer og holder foredrag, og ja, det er det, vi prøver at holde ved lige. Hvordan vil du sige, at arbejdet med at opretholde danskheden her i området, hvordan går det? Det går fantastisk. Vi vokser og vokser. Vi har haft tiltaget medlemmer på op på 10% sidste år. Så vi styrker, og i forhold med, at vi er en levende forening, er det altså ikke bare, at man fortsætter og fortsætter, men vi vokser og får nye tiltag og også forandring i vores amt i forhold til tilbudene, og det tiltrækker selvfølgelig også nye medlemmer. I Gottorp Amt er der over 2.200 medlemmer af Sydslesvigsk Forening, og det er ifølge Petra Mohr meget vigtigt, at der bliver afholdt arrangementer for medlemmerne. Det er meget vigtigt for det første at opleve det danske her på vores side af grænsen, på det andet også at styrke sammenholdet. Og der er også noget, vi i Gottorp Amt står meget for, det er samarbejde i forhold til de andre institutioner her i Gottorp Amt. Det betyder Idrætsforening, SEF, det er Roklubben her i Slesvig, biblioteket, sundhedstjenesten og kirken. Vi alle sammen er sammen om mindretallet, og vi bakker os op på hinanden. Hvordan oplever I også samspillet mellem flertalsbefolkningen og mindretallet her i området? Meget fint. Altså, vi er vokset sammen, vi er blevet accepteret, vi arbejder sammen og ser, at vores kulturhus bliver også brugt af det flertalsbefolkningen, også af de enkelte foreninger. Tyske foreninger, ikke til generelt, men de bruger det, og det, at vi lever sammen. Vi lever jo i et tysk samfund, og en del af det tyske samfund, så derfor bliver vi også accepteret. Men det er selvfølgelig personerne, der gør, at man bliver accepteret som dansk mindretal. Men på hvilken måde vil du sige, at det kulturtilbud, som I tilbyder, skiller sig ud fra det andet kulturudbud, der er i Slesvig? Fordi vi har det overordnet af det danske. Altså hvis vi bare tager vores udflugter, det har vi 2 gange om året, der tager vi med 1-2 busser til Danmark. Det ene er et kulturudflugt, der har vi været på Mosegård. Det andet er familieudflugt, der har vi for eksempel været ved Odense Zoologisk Have eller Legoland. Nu havde vi planlagt arkitekturtur til Vejle med rundføring gennem hele byen, hvor man så virkelig oplever det danske sådan, som det er på den anden side af grænsen. Og vi prøver med vores arrangementer at hente det danske ned til os her i Sydslesvig. For eksempel i forhold til dansk musik, dansk band, dansk foredragsholder, dansk biograffilm, hvor vi så virkelig sidder her, som om vi er i Danmark i en biograf. Omdrejningspunktet for mange af Sydslesvigsk foreningsaktiviteter er Slesvig Hus, som i 1923 blev oprettet som dansk forsamlingssted i Slesvig by. Det
sekretariat med vores fantastiske damer, som gør det daglige arbejde. Det er vores hjerteblod her. Fordi det er her, hvor vi virkelig kan tilbyde de arrangementer, vi vil. Det behøver vi også lokaliteter til, og dem har vi her på fantastisk måde. I forhold til en lille sal, som vi kan holde forsamlinger på, eller biografaftener, foredrag, og så har vi en stor sal, hvor der er plads til over 150 mennesker, hvor vi så kan arrangere de store ting. Siden er Slesvig Hus blevet renoveret flere gange, og har blandt andet en stor sal med plads til op imod 306 personer, og en lille sal med plads til 80. Peter Mohr, som de sidste 5 år har været amtsformand for Sydslesvigs Forening i Gottorp Amt, og før det var hun medlem af bestyrelsen, er ikke selv i tvivl om, hvilke danske værdier, som hun kæmper for, bliver videreført. Jamen, jeg vil gerne pleje dansk, og det bliver en levende institution, en levende forening, hvor der virkelig sker noget, hvor folk kommer ind og oplever det, og også opretholder båndene til Danmark. Og ved, hvad det egentlig drejer sig om. Fordi det drejer ikke sig kun om at gå på dansk skole, men det skal jo være hele pakken, man tager. Hvordan er samspillet sådan i hele organisationen fra kredse til amtskredse, altså op til generalsekretariatet? Fint. Vi arbejder tæt sammen, og vi får en understøtte af hinanden. Vi arbejder sammen over amts- og distriktsgrænser. Altså, hvis jeg bare tager mit amt med 17 distrikter, der er vi gået i gang med at afholde et formandscafé, hvor så alle formand fra alle distrikter mødes, at man lærer hinanden at kende og går i samarbejde, fordi distrikterne er ikke helt så store nogle gange, og der er det meget svært med at bakke op om det, og så kan man understøtte hinanden, eller lære fra hinanden, eller tage idéer op, som de andre har sat om. Nu siger du, at I har fremgang i medlemstallet, men ellers kan det jo være en udfordring for foreninger at få nye medlemmer. Men hvad mener du så, I har gjort rigtigt? Jeg tror, vi er blevet attraktive med vores tilbud. Den forandring har ført til, at man fornemmer, at der sker noget. Det er en levende, en ung forening, hvor der også tilbydes noget til de unge. Hvad er grunden til, at kan man sige, i sin tid, at du valgte at blive aktiv i Sydslesvigs forening? En hjertesag. Det er virkelig en hjertesag. Man må heller ikke glemme, altså alt det er også min bestyrelse. Vi består af 7 bestyrelsesmedlemmer, og for os er det en hjertesag, og vi bruger rigtig meget fritid på det. Men det gør vi gerne, for vi fornemmer, at vi giver noget, og vi får også noget tilbage fra vores medlemmer, fra de arrangementer, vi gør, fra det hele fritidsliv, vi har. Så jeg tror, vi gør en forskel, og det er det, der gør det. Du sidder også med i hovedbestyrelsen. Ja. Er der så nogle ting, du tager med, som I gør på en speciel måde her i Gottorp Amt? Selvfølgelig vi mødes jo også der og snakker om, hvordan de enkelte andre gør det, og der tager man altid noget med. Det er jo et samarbejde, vi udvikler os jo alle sammen, og der kan man jo kun have gavne, hvis nogen har så skal sige. I skulle jo holde det 100 års jubilæum, og det ændrede sig jo her på grund af coronakrisen. Hvordan skulle fejringen ellers have været? Jamen, der havde været forskellige arrangementer hele året igennem. Hist og pis, også i de små, ikke bare de store, men de store skulle have været de kæmpe årsmøder med Sigurd Berge, der skulle optræde her, de enkelte friluftsmøder, og ja, hele vejen igennem, og der blev bare sat en streg igennem. Altså det, var, vi egentlig havde planlagt her, var det, at der skulle være meget i distrikterne, og det er jo ikke jubilæum, for mig er det fødselsdag, fordi det er den tid, Sydslesvigs Forening blev grundlagt. Og det er et vigtigt år. Det er ja, selvfølgelig det er altid et vigtigt år, når man bliver grundlagt. Coronakrisen fik også sat en stopper for de traditionsrige danske årsmøder i Sydslesvig, som både finder sted i Flensborg, men også i Slesvig by, som Sydslesvigsk Forening i Gottorp Amt står for. Og lad os have et rigtig god årsmøde først 2018. Tak og god fornøjelse i dag. Her er det billeder fra årsmødet tilbage i 2018. Da det netop var 100 års jubilæet for Sydslesvigsk Forening, så har de ikke haft det så godt med, at de har været nødt til at aflyse årsmødet. Forfærdeligt. Altså uafhængigt om det er 100 års jubilæum, det har bare været forfærdeligt, fordi vi har nu for 3 år siden flyttet årsmødet af den til A.P. Møllerskolen, hvor vi kan bruge hele planen bag ved skolen, og der er blevet sat flagstang op, og det er bare blevet en kæmpe succes. Var optoget gennem byen, midt byen, hvor alle folk og flertalsbefolkningen i CSC'er os. Og du går gennem gaden og siger, hvordan er Dannebrog flagret de sidste 500-700 meter? Det er bare helt vildt.
Og sådan noget savner man selvfølgelig. Og så når man kommer til pladsen, og der er over 400 mennesker, der deltager i sådan et arrangement, man står for, det er vildt. Og den, alt det, man oplever der, den der. Og det går vi bare glip af. Altså sidste år havde vi kæmpe regnvejr, og alligevel var der over 4.000 mennesker, så det var vi kæmpe stolt over. Og nu i år, nu er vi vant til næste år. Så det bliver altså 101 års jubilæum? Det bliver det. Hvordan er din egen baggrund i mindretallet? Ja, altså vi har nu en tredje generation i det danske mindretal. Det startede med min mor, der tog dansk studentereksamen på Dubergskolen dengang. Derefter blev hun lærer på Jes Kruse-skolen i Egernførde. Jeg fulgte med Jes Kruse-skolen og så studentereksamen på Dubergskolen. Og min egen søn har også været på A.P. Møller-skolen og har også afsluttet studentereksamen der 2016. Så der er vi i tredje generation en del af mindretallet. Man kan sige, det går jo tilbage til, det var lige efter... Lige efter 2. verdenskrig, at... Hvordan blev det betragtet dengang, at man ville have lyst til at sende sine barn på en dansk skole? Ikke stor begejstring. Det var selvfølgelig sådan, at min mormor blev nødt til virkelig at kæmpe for, at min mor måtte gå på dansk skole. Det var ikke så vældigt. Det var... Men det blev så alligevel accepteret til det sidst? Det blev accepteret, og hun gik på dansk skole helt normalt, og så efter en del år var det også helt normalt. Det danske skolevæsen blev jo også etableret. Førhen var det jo også med vandrelærer her omkring i landet, hvor en gik rundt og lærte dansk til landbefolkningen, eller til dem, der ikke boede i de store byer. Sådan voksede det jo hele frem. Og hvor vigtigt har det så været? Du fortalte, at din søn nu læser i Odense. I Aarhus. Ja. Hvor vigtigt har det så også været, at han har været en del af det danske skolesystem? Meget vigtigt, fordi han fortsætter jo mindretallet med os. Og for mig var det også meget vigtigt, da han flyttede til Aarhus, så var det ikke, at han flyttede i et fremmed land. Han følte sig hjemme der med det hele. Og det er en tegn på, at vi har gjort det rigtigt her. At han også kender de traditioner og de ting, der udgør det danske. Og det, hvad man jo hele tiden må tænke på, i Danmark er det meget multikulturelt, men vi er jo her hele tiden nødt til at forsvare os. Hvorfor er vi det danske mindretal? Og det gør, at vi er meget bevidst om det. Og det tror jeg, er mange danskere ikke sådan, fordi de ikke har det pres udadtil. Men hvis mindretallet så skal bevares, så skal han jo også flytte tilbage på et tidspunkt. Det har jeg ingen indflydelse på. men han sprider på den anden side. Han er jo ambassadør for det danske mindretal. Også længere op ad grænsen. Når han lever der, og han er tysk, og det bliver han fortsat. Så dansk-tysk sendet sydslesviger. Lige her til sidst, det er jo 100 år siden, at Sønderjylland blev genforenet med Danmark, men Sydslesvig stemte jo for at blive ved med at være en del af Tyskland, og nogen vil jo måske betragte det lidt som et år, som ikke rigtig skal markeres. Hvordan har du det selv med grænsedragningen? Det var et demokratisk gang og valg, og sådan har det været, og det accepterer man. Altså, jeg vil ikke flytte grænsen. Jeg føler mig dansk i mit hjerte, og vi må leve her sådan, som vi gerne vil, dansk-tysk, og det synes jeg er fint nok. Man skal ikke begynde at ændre på en demokratisk proces. Og hvordan tror du, at man kan bibeholde danskheden, også i de yngre generationer? I og med, at man lever med at forandre sig, og også tilbyder noget, som interesserer de unge, så man får fat i dem. Altså ikke får fat i dem, at man kan aktivere dem til at være en del af det hele. Og når de føler sig en del af det hele, så plejer de det også. Udover aktiviteterne for medlemmerne, så står Sydslesvigsk Forening også for arbejdet med formidlingen om et historisk forsvarsværk, som tilbage i 2018 sammen med vikingbyen i Hedeby blev optaget på UNESCO's verdensarvsliste. Ikke langt fra Slesvig by ligger Dannevirke Museum, som ejes og drives af Sydslesvigsk Forening. Hvis du nu skal prøve at forklare for en, som ikke kommer fra området, hvad er det for en størrelse? Dannevirke er Danmarks første sydgrænse. Den er blevet påbegyndt en gang mellem 450 og 500, altså i jernalderen, og har markeret sydgrænsen for danernes land, som så senere er blevet til det, der er Danmark. Så hvis jeg skal forklare det kort og kontant, så er Dannevirke Danmarks fødselsattest. Det er her, dannelsen af Danmark begynder. Og ud fra sådan krigshistoriske, hvilken betydning har Dannevirke haft?
Dannevirke har altid været bolværket mod syd for danske konger, eller danerkonger, også forud for dem, vi kalder danske konger i dag, som var ude i nogle konflikter med herskere sydpå. Dannevirke har også været religionsgrænse, faktisk, fordi vi har det frankiske rige, som trænger længere og længere nordpå for at missionere kristendommen. Og nord for Dannevirke har vi så vikingerne, de danske vikinger, som holder fast i asatroen. Så det er faktisk også en religionsgrænse. Og der har været en masse konflikter omkring den her grænse, hvor Dannevirke har spillet en rolle. Du nævnte jo også lige før, at man har tidligere troet, at den blev anlagt i vikingetiden, men i virkeligheden så er det en andet tidspunkt, er det påbegyndt. Altså de fleste folk, som lever i dag, har hørt i skolen, at Dannevirke er blevet påbegyndt i vikingetiden. Men faktisk er det sådan, så vi i de sidste år har kunne påvise ved hjælp af arkeologiske resultater, at det er opstået omkring år 450-500. Og det er længe før vikingerne levede, det er også længe før det, vi kalder Danmark, fandtes. Så ja, vi er meget længere frem i tiden, og muligvis har vi ikke engang nået enden endnu. Gennem tiden er forsvarsværket blevet udbygget og moderniseret flere gange. Altså, man har udbygget Dannevirke op gennem tiden hele tiden. Og oprindeligt har det været en jordvold, der så er blevet tørvebeklædt. Og da de der franker, de så rykker tættere på sydfra, så udbygger man voldsystemet enormt, sådan så det nærmest lukker helt af for den jyske halvø og sætter en træpalisade foran. Og da når vi så kommer op omkring starten af 800-tallet, så får den vigtigste del af Dannevirke endda en kampestensmur om foran på det tidspunkt, hvor så frankerne er blevet umiddelbar nabo til Danmark, fordi de har taget området op til Ejderen. Vi har en kampestensmur inde i volden, som man slet ikke kan se i dag, men som vi satser på at kunne vise i løbet af de næste 1-2 år. I hvert fald dele af den. Og den kampestensmur, den er blevet lavet af 20 millioner kampesten, som man har hentet ved Østersøkysten og hugget til her. Og i 800-tallet, der havde man små oksekær. Så det har været et helt enormt stykke arbejde. Der er faktisk ingen, der kan forklare, hvordan de har præsteret det. Der må have været utrolig mange mennesker involveret i det byggeri dengang. Der har været en udskiftning af materiale, den er blevet forstærket hele tiden, og vi kan altid se, at det går i takt med den udvikling, der er udefra, og det forhold, Danmark har til sin omverden. Senere har man så lavet stenene selv, når vi kommer op i middelalderen, har man lavet stenene ved muren selv. Man har simpelthen gravet ler, fået transporteret materialet herhen. Jeg kan prøve at tage sådan en sten op. Så har man de her sten, som er lavet i området, Valdemarsstenene. Men kalken for eksempel, den ved vi, at den til dels er hentet på Djurs og sejlet hele vejen herned. Så det har været nogle enorme byggeprojekter, man har haft gang i. Og bygge Valdemarsmuren med sin 4 km længde og 7 meters højde, det har nok varet en 20-30 år at få færdiggjort. Så det er nogle imponerende præstationer, som danskerne har foretaget her. Hvor succesfuld har Dannevirke egentlig været til at kan man sige, holde fjenden væk? Jeg tror, Dannevirke har spillet en stor rolle. Vi står og kigger på et kort over det samlede Dannevirke, hvor man fint kan se, at da vi har Slien, en meget, meget lang fjord her østpå, og så har vådområder, moser, floder og åer vestpå, så lukker Dannevirke faktisk, da det er fuldt udbygget, fuldstændig af for området. Der er ingen mulighed for en større her på det tidspunkt der i vikingetiden for at trænge op igennem. Det nyeste Dannevirke, det er det her, det er Kovirke. Det er så blevet bygget i vikingetiden, efter at den tyske kejser så nåede at besætte området omkring Hedeby i en længere årrække. Men ellers så lukker det, og folk skal her igennem. Og så er der historier om danske kongerivaler, som bare bliver sluppet ind, og så kan de få lov til at more sig lidt, og så er de nødt til at tage væk igen, fordi de aldrig får mulighed for at føre en kamp.
Og sidste gang, de går igennem i middelalderen, der er der en historie om, at portvagten er blevet bestukket. Så der findes ikke mange eksempler på, at Dannevirke er blevet løbet fuldstændig over inden, i hvert fald. Det har nok holdt i de fleste tilfælde, og det har nok været afskrækkende. Men det, man må gøre sig klart, er, når vi snakker om jernalderen, om vikingetiden, så var en hær jo ikke moderne udstyret. Det var en kæmpe trup, der havde kone, børn, hestevogne og det hele med. Så de kunne ikke bare smutte hen over volden et sted. De kunne kun komme igennem der, hvor der var porte i volden. Så på den måde har det faktisk været en meget effektiv kontrol, selvom vi sagtens kan løbe hen over den i dag. Hvornår begyndte Dannevirke at miste sin betydning? Altså, Dannevirke bliver udbygget en gang i 1100-tallet endnu, og så oplever vi i 1200-tallet, at Slesvig og Holsten som selvstændige hertugdømmer arbejder mere og mere tæt sammen, og på et eller andet tidspunkt endda får fælles hersker. Og på det tidspunkt gør det jo ikke den store forskel, fordi der ligger det midt inde i et stort landområde, og der er ikke så mange grund til at opretholde et grænseanlæg midt i sit eget territorium. Så det forfalder langsomt. Bønderne tager noget af stenene for at bygge deres lader, og der bliver bygget kirker af stenene, der bliver bygget slotte af stenene. Og på den måde forfalder det så langsomt op igennem århundrederne, før vi så når frem til 1864, hvor det så også er blevet brugt. Ja, fordi der kan man sige, der får Dannevirke igen en betydning. Hvad er grunden til, at man, kan man sige, i 1864 vælger, at det her, hvor man regner, at slaget skal stå? Dannevirke spiller i danskernes bevidsthed hele vejen op igennem middelalderen og længere hen en enorm rolle som boldværket over alle mod tyskerne. Så der er en stor stemning for at installere forsvaret her ved Dannevirke. Det er der bred enighed om, selvom nogle militære eksperter siger, at det måske ikke er så tidssvarende længere. Så man udbygger helt enormt her med store kanonskanser og langs med Dannevirkevolden for at bruge det som forsvar mod tyskerne og østrigerne, da de så kommer op her i 1864. Men når man begynder på det kan vi sige, opgraderingsarbejdet, du siger allerede i 1850, ja. Hvordan så området ud på det tidspunkt? På det tidspunkt var voldene forfaldet dengang i 1850, og i krigen 1848-50, den første slesvigske krig, der var det kun en barriere i landskabet, som hurtigt kunne overvindes af fjenden. Så det har været forfaldet selvfølgelig, det har været slidt ned, men man gør simpelthen det, at man bygger det, ikke kun bygger de der store kanonskanser, men delvis også forhøjer voldene, bygger voldgravene dybere og tilpasser dem til de behov, man mener, man har i 1864 for at have et moderne forsvarsanlæg. Og du siger, at militærfolk var ikke særlig meget for denne idé. Hvorfor? Jamen altså, der var en dansk militærkommission, som syntes, det havde været mere anbragt at styrke flankestillinger, frem for at have sådan et langt lineært befæstningsværk, fordi der skal enormt store styrker til at holde det, og du er ikke særlig fleksibel. Så de ville hellere have styrket endnu mere i Fredericia og i Dybbøl. Men til sidst besluttede man sig så også fra politisk hold, at det skulle være Dannevirke. Og det viste sig i sidste ende også i krigen fra 1864, at man så ikke havde nok bemanding til at virkelig at forsvare det. Der er flere årsager til, at Danmark ikke er i stand til at holde de preussiske og østrigske soldater tilbage. Jamen, der sker forskellige ting. Der kommer et angreb om vinteren, og egentlig så er Dannevirke mere bestemt for sommeren, fordi der er nogle vådområder vest og øst for, som kan fryse til, og som folk kan løbe hen over. Der sker det, at bemandingen ikke er god nok, og der sker det, at personellet heller ikke er godt nok forsørget. Og tyskere, eller preusserne og østrigerne har chancen for at etablere nogle brohoveder op ved Dannevirke, som gør, at den danske hær må trække sig for simpelthen at have nok mandskab, og også frisk mandskab nok til at forsvare Dybbøl og Fredericia bagefter.
Man kan sige, at selve udfaldet af krigen behøver vi ikke rigtig at komme ind på. Nej, den er vist velkendt. Men hvad sker der med Dannevirke efterfølgende? Jamen efter det, så får man jo hurtigt fat i alle de kanoner, som danskerne har efterladt her, fordi de skulle væk hals over hovedet. Og så er området også overladt til forfald igen. Tyskerne har ikke haft brug for det her som forsvarsanlæg, fordi grænsen den gik op ved Kolding, så og sydpå landede man i Berlin. Så der var ikke rigtig behov for at bruge det her som forsvarsanlæg længere. Og måske var det heller ikke det mest moderne, som vi talte om. Så det forfalder simpelthen. Men hvornår er der så, kan man sige, igen opstået interesse for Dannevirke? Den danske interesse for Dannevirke har været der hele tiden, fordi myten Dannevirke, myten om dronning Thyra, der bygger det her som bolværk mod tyskerne, den lever jo videre efter 1864. Og det er sjovt nok også en dansker, som sætter skub i undersøgelsen af området igen, fordi han finder ud af, at Hedeby nok ligger der, hvor Hedeby ligger. Det var der ingen, der havde fundet før. Det er Sophus Møller, hedder han, en dansk arkeolog, som så giver anledning til, at de første udgravninger finder sted i Hedeby, og at man sådan også begynder at genopdage Dannevirke. Så det kommer en gang i starten af det 20. århundrede, at man så for alvor begynder at kigge hen. Og så går det grueligt galt på den tyske side i 30'erne, hvor det så bliver en del af nazisternes argumentation for, at den tyske kultur den allerede har været alle vejen i oldtiden. På hvilken måde? Jamen altså, tyskerne havde en politik, der gik ud på at forklare, at der lå germanske kulturer til grunde mange steder, også langt ude i Østeuropa. Og det forfulgte de meget aggressivt. Det har så ført til, at der er blevet gennemført en del udgravninger her i området, og især i Hedeby. Men det har direkte været en del af nazisternes propaganda også, så det er et meget spædet kapitel. Hvordan, kan man sige, hvordan ser anlægget ud der fra perioden efter 2. verdenskrig og så frem til 99? Der sker faktisk noget i 2. verdenskrig nu. Der sker det, at tyskerne vil grave nogle pansergrave, fordi de er bange for, at de allierede vil invadere den jyske vestkyst og så trænge ind i Tyskland nordfra. Så de anlægger en række pansergrave. Der er heldigvis nogle mennesker, arkeologer, deriblandt også en dansk hjælper for arkeologerne, som forhindrer det værste. Men der bliver gravet en hel del foran Valdemarsmuren, og der bliver etableret antiluftskyts på volden. Der har vi en udvikling i 2. verdenskrig, og efter 2. verdenskrig får britterne, som besætter området, så tyskerne til at pille alt det beton væk, de har hældt op i muren for at etablere deres luftskyts og lukke de grave, de har lavet. Og så får det ellers lov til at ligge hen, bliver naturbeskyttelsesområdet, bliver fredet, men og er jo stadig et udflugtssted for danskere. Jeg tror aldrig, der har været noget større afbræk i det. Hele vejen op igennem det 20. århundrede er det et populært udflugtssted. Det er en vigtig del af Danmarks historie, og der er mange danskere, som skal herned. Og nu efter vi så er blevet UNESCO verdensarv sammen med Hedeby 2018, oplever vi så, at også tyskerne er meget opmærksom på det. Så det er blevet et sted, der er godt at være, og det er et sted, hvor vi begynder at investere mere i anlægget for at vise det for vores gæster. Den 1. februar 2020 overtog Lars-Erik Bethge posten som leder af Dannevirke Museum efter Niels Hardt, som gik på pension efter mere end 20 år på posten. Det her gik hervejen fra Viborg ned til Hamburg-området. Den er forløbet igennem her, lige her. Og samtidig har der været en øst-vestvej nord for volden her, hvor al trafikken fra Vesterhavet til Østersøen foregik over land. Meget handelstrafik af dem, der ikke ville sejle rundt om Skagen eller gennem Limfjorden, fordi vejen var længere og mere besværlig og farlig. Så du har her et vejkryds lige midt i den her port mellem Europa og Norden og mellem Vesteuropa og Østeuropa. Som konger og handelsfolk og bønder og alle mulige er kørt igennem i mange århundreder, så det er et meget spændende sted i virkeligheden, det her. Man kan sige, at museet kom i 99. Hvor vigtigt var det at få et museum, der fortæller historien?
Jamen altså, som sagt, så synes vi jo som dansk befolkningsgruppe hernede, at det her anlæg, det er enormt vigtigt. Og det er en enormt vigtig historie at fortælle. Og vi har jo været i den heldige situation, at forholdet til vores tyske naboer er så godt, at de også har overladt det til os. Vi er den dag i dag det eneste museum, der handler om Dannevirke. Der er et statsligt museum i Hedeby, og der er nogle statslige museer, som viser resten af områdets historie, der jo er meget dansk på mange måder. Og det er vi heldigvis enige om i dag. Arkeologer og historikere kører ikke nogen national kamp i dag, men er enige om, at det her område har en meget rig dansk kulturarv, og altid har været en blanding af kulturen. Så det er vi meget glade for, at vi kan være del af det fællesskab, som formidler den historie. Det er fra udgravninger. Det er den portåbning, man har fundet. Og den er i hvert fald været der omkring år 800, den har formodentlig der været der omkring år 600. Og så er den blevet fyldt op med sten, dengang Valdemarsmuren blev bygget, så den har været i brug fra jernalderen til middelalderen. Og du fortæller, det er jo amtet, og der kan man sige, der ejer selve anlægget. Og de har også en interesse i at vedligeholde det. I høj grad. Og især efter det er blevet UNESCO-verdensarv, har de selvfølgelig en endnu højere interesse i at vedligeholde det anlæg. Der følger jo visse standarder med der. Så der bliver investeret en masse penge i at vedligeholde den Valdemarsmur, vi har her i den arkeologiske park, og få etableret bedre rundgange og få noget bedre skiltning. Vi har dansk-tysk skiltning i mange år allerede, men vi kan blive bedre på mange felter, og det arbejder vi på permanent. Og der kommer jo også til at ske en opgradering af hele anlægget. Kan du prøve at fortælle lidt om det? Altså det der sker, er, at vi prøver på at gøre anlægget så synligt som muligt. Og dertil skal vi nok have noget udskiftning, især længere vestpå, hvor vi har nogle bønder, som traditionelt driver landbrug lige op til volden. Der vil vi gerne have volden mere frilagt, så man endnu mere kan se dens betydning. Og så etablerer vi en masse rundveje og cykelveje og muligheden for at følge hele Dannevirke og få en god oplevelse her. Der er meget af det allerede. Der er mulighed for at tage lange ture ved Dannevirke, men det vil vi gerne blive bedre til. Og så har I også en skoletjeneste. Hvorfor er den vigtig? Jamen, skoletjenesten er jo vigtig, fordi vi også gerne vil formidle den unge generation, hvilken betydning Dannevirke har haft i Danmarks historien. Og også gerne vil fortælle om, at vi er nogle danske, som lever hernede syd for grænsen en dag i dag. Så vi har et tilbud, der bliver brugt flittigt under normale omstændigheder, ikke lige i de her coronatider, men ellers bliver brugt flittigt af danske skoleklasser, som kommer herned og lærer noget om Dannevirke, om vikingetid, prøver at skyde med bue og pil og opleve historien hernede. Udover, i hvert fald for danskere, er historien, mener du så også, at historien er interessant for tyskerne? Det er en lidt anden historie, der er interessant for tyskerne. Altså, man skal huske på, at Hedeby er den eneste vikingeby, et så stort land som Tyskland har. Så Hedeby er jo et helt særligt sted for dem. Mens vi som danskere kan sige, okay, vikingebyer, dem har vi lidt flere af. Der er volden måske lidt mere spændende. Men efterhånden, som det bliver verdensarv, så begynder de også at opdage det. Men den tyske interesse, den er meget fokuseret på vikingekulturen, mens den danske interesse kører på hele Danmarks historie. Vi har både 1864, vi har vikingetiden, vi har Danmarks allerførste grænse, så der er mere at tage af. Så det er forskellige fortællinger, som vi kan tilbyde de mennesker, som kommer herned, som svarer til det, de er interesseret i. Og du skulle argumentere over for den yngre generation i Danmark. Hvorfor skal de interessere sig for det her? Fordi det er et sted, hvor man kan gøre sig klart, at Danmark er formet af sine omgivelser. Altså på den ene side har det her været en gammel sydgrænse, men hvis man bare dykker lidt ned i den historie, der har været omkring det her anlæg, så lærer man også meget om, hvad Danmark er i dag. Og at Danmark altid har været både i konflikt, men også i stor udveksling med sin omverden. Og det har gjort danskerne til dem, de er i dag. Du kan sige, der er jo tale om et forsvarsværk, hvor der ikke rigtig er sket noget i over 150 år, udover tyskernes brug under 2. verdenskrig. Hvordan fastholder man interessen for det? Jamen, folk er interesseret i det, fordi de hører om det i skolen, og fordi de lærer, hvilken betydning det har haft
for Danmarks historie. Og vi prøver på at fortælle den historie så livligt som muligt. Sønderjyllands historie generelt har jo været Danmarks historie i lange perioder. Og netop det her sted er så interessant. Danmarks første kirke er bygget i Hedeby. Så det er kirkeklokke nummer 2 i Hedeby. Det er de tidligste kirkeklokker, vi kender i Danmark. Så det er den tidligst kendte kirkeklokke overhovedet i Danmark. Den kommer hernede fra. Der findes flere kopier. Der er blandt andet en i Ribe. Men christianisering af Danmark, den udgår herfra. Danmarks første mønt er slået i Hedeby. Det her var stedet, hvor noget af det, der har præget Danmark i dag, kristendommen, de ting, vi har fået ind fra andre kulturer, de fandt sted her. Lige her. Tak for besøget. Tak for i dag. Serien Adskilt Genforenet Efterladt er produceret med støtte fra Region Syddanmark, Sønderborg Kommune, SE Vækstpulje og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond.